Kongehusets kronjuveler er smukkere end nogensinde. Faktisk har guldet aldrig været så smukt som nu, og diamanterne stråler som aldrig før. Grunden til alt den nye glans er, at museet på Rosenborg har installeret et nyt lyssystem i udstillingsmontrene, et LED-lyssystem, som er udviklet af danske forskere på DTU Fotonik i samarbejde med virksomheden Lumodan og med støtte fra elforskordningen. Senere er også producenten Savodan kommet med i projektet. Ja, vi er overordentligt tilfredse, og det er vi af flere grunde. Vi har jo landets største skatte her i vores skatkammer, og de skal præsenteres ordentligt. Og det kommer de til igennem den nye belysning. Hvis vi sammenligner med, hvordan forholdene var før i tiden, ja, så var det jo næsten som at se igennem et glas te. Og det kan man ikke sige nu. Nu funkler det hele, som det skal. Og det er en meget væsentlig ting. Det er forskerne på DTU Fotonik, der står bag udviklingen af de nye LED-lyskilder, som kombinerer høj energieffektivitet med høj lyskvalitet. Graferne her viser den målte farvesammensætning af den gamle glødepærebelysning og det nye LED-lys. Vi har arbejdet med at lave farvesammensætning, således at guldobjekterne tager sig ens ud i den nye belysning, som de gjorde i den gamle belysning. Forskellene ligger i, at i LED-belysningen har vi ganske lidt mere blåt lys, som faktisk giver en ret flot blå baggrund i montrene. Den virkelig store forskel ligger i den anden del af spektret, i varmestrålingen, hvor vi har en masse varmestråling fra glødepærebelysning, men slet ingen fra det nye LED-lys. Forudsætningen for, at elforskresultat kommer i anvendelse, det er, at vi har hele værdikæden fra forskeren og ud mod brugeren repræsenteret. Det har netop været tilfældet i det her projekt, hvor vi har en forsker repræsenteret, vi har en producent, vi har en leverandør og vi har en bruger repræsenteret. Ja, det har kostet en del penge. Nu er der heldigvis en fond, der har hjulpet os med det. Men vi skal tænke på, at vi sparer 80% af vores energiudgifter her til oplysning af skatkammeret, og det er meget i løbet af et år. Og så er det også et meget sikrere anlæg, vi har fået, som både driftssikret, hvad angår brandfare og den slags ting, men også med hensyn til beskyttelse af genstandene, fordi det ikke afgiver så meget UV-stråling og heller ikke så meget varme. På Rosenborg sparer man penge ved lavere energiforbrug, lavere omkostninger til PR og færre udgifter til vedligeholdelse. I alt 9.900 kroner i besparelse per montre om året. Her viser den blå linje de hidtidige udgifter og den røde linje udgifterne med LED-lys. Der er penge at spare allerede i det første år. De specielt udviklede LED-lyskilder, Pinol-LED, har et stort potentiale i museer, men også juvelerbutikker kan se fordel ved at give deres smykker og ure ekstra glans og nedbringe energiforbruget med et LED-lyssystem. Jeg tror, at LED-lys kunne være interessant, fordi at jeg kan se, at guldet får en bedre shine, bedre glans med det nye lys her. Jeg kan se, at raget også får en bedre shine. Og det er utrolig vigtigt for mig, fordi kunderne bedre ser smykkerne, der så træder mere ud af kabinetterne. LED-lys forbruger mindre energi, og det vil sige, at min elregning bliver mindre. Og LED-lyset vil være i stand til at mindske temperaturen. Samtidig så betyder det også, at pigerne skal polere mindre, fordi både rav, sølv og guld vil brug for at blive poleret mere, end det vil have brug for med LED-lyset. Hvis alle museer, guldsmede og urmager udskiftede deres nuværende belysning med LED-lys, vil man kunne spare lige så meget strøm, som der bruges i 2.500 enfamilieshuse, eller hvad der svarer til forbruget i en by på størrelse med Nykøbing Sjælland. Virksomheden Lumodan har leveret det nye lyssystem til Rosenborg, og er her ved at installere lyset i en af montrene i skatkammeret. Med lidt fantasi kunne man forestille sig, at mange andre butikker, hvor farvegengivelsen af produkterne er vigtig, blandt andet i farvehandlen og i tøjbutikken, kunne anvende den nye teknologi. Og forskning og udvikling inden for LED-lyssystemer er langt fra slut. Lige fra start af har Elforsk haft fokus på LED. Det ønsker vi at fortsætte med. Det er helt essentielt for os, at vi opnår resultater, som har en kvalitet, vi kan stå inden for. Med de nye LED-lyskilder er det altså muligt at kombinere høj energieffektivitet, høj lyskvalitet og lille udvikling af varme.
Det betyder, at LED-lyskilderne kan give brugerne bedre lys for færre penge, og de udgør et interessant alternativ både til glødepæren, der vil blive udfaset, og til de mange lavenergipærer, som giver dårligt lys. Samfundet kan spare store mængder energi efterhånden, som LED-lyskilderne vinder indpas. Og som det allerede er sket i forbindelse med installationen af det nye lyssystem ved Kronjuvelerne på Rosenborg, har danske virksomheder mulighed for at få succes med at videreudvikle teknologi, og her altså LED-lyset. Det er det, Savodan har gjort. Det giver flere grønne arbejdspladser og gode eksportmuligheder.